søndag eftermiddag på Herfølge Stadion HB Køge med besøg fra Silkeborg IF. To mandskaber på jagt efter point. HB Køge endnu helt uden. Silkeborg kun med en enkelt sejr i fem opgør. Små 9 minutter spillet. Et meget, meget målsøgende offensivt indstillet HB Køge-mandskab bringer sig foran med 1-0. Det er Nikolaj Madsen, som scorer sit andet sæsonmål. Og det var HB Køge her, der og alle vegne. Store Simon McKinnock efter 23 minutter spil. 2-0 til HB Køge. Indtil da ingen chance til Silkeborg. Prøv så at se her. 35,5 spillet. Martin Polle Christensen med et dommedagshug. Den er følt ind. Den er kælet ind fra 30-35 meter. Og altså 3-0 allerede inden pausen til HB Køge, der aldrig tidligere har slået Silkeborg i Superligaen. Og det er ikke fordi, jeg ikke vil vise noget af Silkeborgs muligheder. Der var lidt her, der var lidt der. Her er en af de store, en god detalje fra Dennis Flinter, der tager den godt ned her og får afsluttet en dobbeltchance, som Jesper Bæk ikke formår at få scoret på. Også anden halvleg, hvor det ikke blev til scoringer, var det HB Køge, der kom frem til klart det meste. Her Runseve, der var her, der og alle vegne, meget bevægelig og meget fodrap i alt, hvad han foretog sig. En anden stor spiller, lille en af slagsen, Bo Storm, var også tæt på ved flere lejligheder, men det var en solid holdindsats, flot spillende HB Køge-mandskab, der fik deres første 3 point i den her Superliga-sæson. 3-0 til HB Køge over Silkeborg. IF fortjent den dag. Simon McKinnock, hvordan er det at være HB Køge-spiller lige nu? Det er fantastisk. Det er det, vi har kæmpet for hele opstarten og de første kampe også for at komme på tavlen og få vores spil til at fungere og så lukke af bag og få scoret en mål. Så det er helt fantastisk. Men det virker som om, at det bare er alt, der fungerer i dag. Hvad er årsagen til det? Ja, men årsagen er, at vi hele tiden har arbejdet på, at vi har spillet godt, og vi har hele tiden søgt stolpe ind, og jeg synes egentlig, at vi har gjort det samme måde, som vi gør i dag i mange af de andre kampe, men der har vi været lidt uheldige at have stolpe ud, og i dag synes jeg, at det helt fungerer, og vi har stolpe ind, og derfor vinder vi også. Hvad er det sådan helt konkret, hvis du skal sætte nogle store ord på? Hvad er det for en præstation, I leverer i dag? Jamen, det er helt klart en arbejdsindsats, og selvfølgelig er det også, jeg synes, vi kontrollerer kampen fra start til slut, og vi har egentlig spillet i lige fra første minut af til kampen bliver fløjt af, så jeg synes, det er alle spillets facetter, vi egentlig dominerer kampen i dag, og det er selvfølgelig fantastisk. Så er det vel egentlig også fantastisk at få lov til at score i Superligaen igen? Ja, helt sikkert. Det er noget af det dejligste, man kan. Det er at score i Superligaen og være med til at vinde og få 3 point, så det er helt fantastisk. Jeg bliver nødt til at starte med at spørge dig, hvordan det egentlig er at være en vindende træner. Jamen, det har vi jo prøvet mange gange, men nu selvfølgelig har det været en periode, hvor det var lidt hårdt med 5 nederlag i træk, så det var dejligt. Og jeg tror, det vigtigste ting, drengene er glad for i dag, fordi jeg skal ikke barbere mig eller klippe mit hår indtil lige så længe vi ikke taber, har jeg sagt til spillerne her i denne uge. Så min hustru er ikke glad, men drengene er glad. Så må vi se, hvor længe der går ind, at du skal barbere dig. Jeg håber, jeg bliver langhårig. Men noget andet er, at inden kampen havde du blandt andet fokus på, at I skulle til at score nogle flere mål, fordi det havde I haft lidt besvær med i de foregående kampe. Da der bliver scoret til 1-0, der ryger du faktisk i armene på din assistenttræner, Per Fransen. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvad det er, der er årsagen til, at I går hen faktisk og scorer hele 3 mål i dag? Jamen, selvfølgelig er det skarphed, og som I ser her efter kampen til spillerne, hvad er vindermentalitet? Det er måden, man bliver ved og bliver ved og bliver ved at søge stolpe ind. Så kommer det på et tidspunkt. Det er jo det, der sker i dag. Det er ikke fordi Silkeborg er uheldig i dag i anden halvleg. De har mange chancer, men vi holder clean sheet og scorer 3 mål. Så vi havde det sidste halve i dag, fordi vi tror så meget på det.